Regeringen sætter mere og mere fokus på IT i den danske folkeskole, herunder særligt de digitale kompetencer og færdigheder. Ved åbningen af Uddannelsesforum i 2011 udtalte Antorini, at IT og digitale læremidler skal bruges, så skolen kan ramme mange flere elever positivt, både i bredden og i dybden, og både fagligt og socialt. Nye forskning viser endvidere også, at computerspil kan forbedre børn og unges indlæring, fordi spillene for eksempel kan bringe konkurrence og udfordring ind i undervisningen. I november 2011, der var jeg ude på Kølkær skole, hvor jeg i gang sat sammen med nogle andre medstuderende et pilotprojekt. Her forsøgte vi at arbejde med computerspillet Minecraft, som jeg nu i denne video vil forsøge at prøve at vise, hvordan forskellige læringsteorier kan kobles ind over. Hvordan man også kan se, hvordan læringen udvikler sig på forskellige niveauer. Prøv at se med en gang her. Men vi skal kunne hjælpe, når man skal hjælpe og snakke sammen, hvad det vi laver for noget. Det har I været rigtig gode til. Men det er det, vi arbejder med blandt andet. Så skal I i dag forklare, hvad I ser og føler og oplever, når I arbejder inde i et virtuelt univers. Det er, når I sidder inde i et spil og arbejder sammen. Så skal I udvikle kreative idéer for at mod slutprodukt. Fordi i dag, hvad vi skal lave i dag, det er det projekt, der det får I lige om lidt. I dag der skal vi i gang med at lave nogle fortællinger. Og nogen der ved, hvad en fortælling er. Ja. Hvad er det, Peter? Det er for eksempel, nu det her, det er en, jeg har set på en server, jeg engang spillede på, Jonas og Rev, så skal man fortælle sådan en historie. Ja, det er faktisk rigtigt. Du har prøvet det før. Ja. Det er Minecraft, den er. Lige efter, så laver vi en skyld, der skal slå klaret, og så går man lidt videre, og så er den her mur, og så skal vi kravle over den, og så når man kommer over på den anden side af muren, og så er det slut. Den der. Så er der den her, og så skal man så står der et skilt, hvor man skal finde nøglen. Okay. Og så kommer man ind. Til en uhyggelig skov. Ja, præcis, det skal komme her, så skal man der. Skal det ikke også være nogle skilte, hvad de skal gøre? Jo, det er der i skoven. Ja, og så kan de ikke komme videre, før de har lavet det. For eksempel at have dræbt dragen. Ja, så kan de komme videre. Ja. Eller finde nøglen til en port eller noget. Ja. Se, Michelle, jeg hjælper dig lige. Jeg kan virkelig Se, det vil heller ikke nu. På den her, man skal så mellemstå. Så er der bare en anden træ her. Så du skal lige sådan. Men hvis du skal så bliver det lidt langt. Så jeg vil sige, det her er lidt stort. Nej, jo. I projektet gennemførte jeg en række evalueringer med 3. og 4. klasse. De fortalte blandt andet, at de vidste en del om Minecraft i forvejen. De sagde også, at det var sjovt at spille Minecraft, og de var gode til at hjælpe hinanden. De siger også alle sammen, at de gerne vil blive bedre til Minecraft. Børnene fortæller blandt andet, at de synes, det var sjovt at lave historie. Både fordi det skabte udfordringer, men også muligheder. Som jeg indledte denne video med, har jeg altså erfaret, at konkurrence og udfordringer i computerspillet Minecraft både kan bidrage til elevernes læring og også de sociale relationer. Derved kan Minecraft i og for sig godt leve op til Antorinis målsætning om, at IT kan bidrage til at øge elevernes faglighed og samtidig udvikle nye sociale relationer.